Det hele startede i 0. klasse. Jeg gik alene på gangen. Pludselig så jeg min bedste ven Oliver blive drillet af den store elev. Jeg handlede intenst og sagde stop. Den store vendte blikken mod mig. Jeg kunne mærke mit hjerte slå inde i mig. Det bankede hårdt. Gjorde jeg noget forkert? Siden den dag er jeg blevet mobbet hele min barndom. Det var nærmest mig, der var det svage offer. Jeg har altid lagt øverst i klassens hierarki, men alt ændrede sig på den dag. Nu sidder jeg her og mærker suset endnu en gang. Jeg har været i et stofmisbrug i 2,5 år nu. Mobningen har påvirket mig så meget, at jeg har rodet mig ind i noget lort. Jeg bor sammen med min familie i et lille skrothus på Amagergade. Det lyder måske rigtig hyggeligt, men det er det ikke. Mine forældre er aldrig hjemme, så her sidder jeg alene 16-årig teenagepige. Det er fredag aften, jeg skal i byen i aften, hvilket jeg nok gør hele weekenden. Jeg ved, det ikke er godt for mig at tage stoffer. Jeg bliver svimmel og får ondt i hovedet. Men det er helt fantastisk, fordi jeg glemmer alt det, og det ønsker jeg. Jeg vil egentlig gerne ud af det, men det er svært for mig. Jeg tænker hele tiden på min frygtelige skolegang. Jeg husker det stadig meget tydeligt, og jeg tænker over det næsten hver eneste aften. Men når jeg vil glemme det, tager jeg bare mere og mere. Hver aften beslutter jeg mig for, at næste morgen skal det være slut. Men jeg kommer hele tiden tilbage i det samme onde mønster. Jeg ved ikke, om mine forældre er klar over, at jeg tager stoffer. Tænker de ikke på andet end arbejde? Jeg tør ikke fortælle dem om det. Når jeg kigger på mig selv i spejlet, tænker jeg hele tiden, er jeg ikke god nok? Er jeg et forkert menneske? Hvad er der sket med mig? Kan alt virkelig være forkert?